God aften. Så er det blevet aften. Jeg vil uploade de sidste tre videoer, jeg har læst tegneserier op. Klokken er snart 5. Jeg har ikke spist, noget i dag. Det er også kun godt nok. Men jeg fik jo spist kilo slik og 2 poser chips, så jeg er nødt til at have noget mad nede i min mave. Det gjorde jeg så i går også. Det er ikke sådan voldsomt, jeg spiser, men det er jo stadig meget mere, end jeg gør normalt jo. Men jeg fik læst en tegneserie op. Nu vil jeg læse gang, det er sådan en gyser ind her. Jeg tror ikke, jeg gør det i dag, fordi jeg har jeg vågnede kl. 6 eller sådan noget. Jeg fik købt for lidt over 200 kroner tegneserie. Eller mere, der var nok der var lidt over 300, men cirka 300, jeg kan ikke huske det. Men fordi jeg købte jo for 900 kroner sidst, så var der cirka 90 kroner på min konto der. Bonuspenge, jeg kunne bruge. Så det var ikke noget som helst vigtigt, så købte nummer læst på sådan et prisblad der. Der var 100 af dem, jeg havde nummer 97. Så nummer 100 var til salg på 45 kroner. Og kunne komme lige gyldig, men jeg bruger meget tid. Jeg bruger meget tid på at læse dem op. Så jeg godt have de første par numre og det sidste nummer i serien, for så kan jeg bedre se, hvor mange der er i serien jo. Så jeg har nummer 1 og 100, så er der jo dem imellem, det jeg mangler. Men det betyder altså ikke, at jeg går ud og køber de andre 90, jeg mangler 95. Det er nogle af de der serier, de udkommer jo over mange år, jo over nærmest 20 år. Jo. Som den der kampflyver, der kom i 1960, som næste 20 år eller så. Nu skal lige at vaske det op her, på gulden her. Så vi laver det samme i går. Vi laver ravioli deluxe. Jeg har taget en frossen pølse op i går. Der står, at der er 277 kalorier for 400 gram. Så der er cirka 300 kalorier ravioli. Så er der en pølse og så det er jo nok under 600 kalorier. Når man spiser cirka 2.000 kalorier om dagen, så er der noget, der trænger fra. Det er jo sådan, jeg taber mig. Jeg spiser langt mindre. Altså, jeg spiser mindre end 2.000 kalorier om dagen, men i forhold spiser jeg også langt mindre, end jeg plejer. Så det er derfor, jeg taber mig 3-4 kilo, så. Så kan også godt være, at bare jeg tabte mig, hvis jeg bare spiser normalt, så meget en lille smule mindre normalt. Jeg spiser 2 skiver ristebrød om morgenen, og så 3-4 skiver rugbrød til frokost, og så en normal portion aftensmad. Så lige en pils, pizza, ikke en pizza, men en pizza eller en pølse en gang imellem, så tror jeg måske også, at jeg tabte mig, hvis jeg bare spiser normalt. Hver en på 80 kilo veje, så vil min krop jo også komme ned og veje 80 kilo. Altså, så spiser jeg en normal voksen mellem 75 og 80 kilo spiser sådan nogenlunde. Så vil min vægt jo også komme derned, jo. Altså, ens krop tilpasser sig jo den mængde mad, som man spiser over nogle måneder. Så det er jo ikke fordi, man er meget overvægt. Det er ikke som man lider af en anden mystisk sygdom. Man ikke kan tåle mad, og man tager på og andres. Men der er mange af dem, der er meget overvægtige, de synes ikke, de spiser specielt meget. Det er så derfor, at de er svært på at tabe sig, at de ikke forstår, at de spiser så dobbelt så meget som andre. Jamen, de spiser måske nogenlunde normal mad, men så er der alt det andet, de spiser oveni. Så er der alt det andet, så det er jo alt chips og slik og chokolade og alt det der jo.
Altså hvis man både spiser normalt mængde været mad, og så spiser man alt det andet oveni. Chips og slik og cola og alt muligt. Som kommer oven i alt det normale mad. Ej, man ryger ikke sådan lige op på, man bliver ikke sådan lige 40-50 kilo overvægtig, hvis man ikke i mange år har, man har spist forkert. Så der er selvfølgelig nogle mennesker har nemmere ved at tage på end andre. Der er også de der sådan tynde mænd, der bare grovæder der. Altså jeg er nærmest vejet 160 kilo. Hvis jeg spiste lige så meget mad som ham der, jeg ser på YouTube, sådan en lille tynd mand med skæg, der hedder Beard Eat Meat eller sådan noget. Så noget med skæg, skæg spiser kød. Ja, Beard, som skæg, B-E-R-D, Beard Eat Meat, tror jeg hedder. Han spiser bjerge mad, men han er sådan en lille tynd en der. Tror han vejer nærmest under 70 kilo eller sådan. Der er også en anden, der hedder Chestnut eller sådan noget. Spiser helt vildt verdensmester i hotdog. Jeg er også en tynd mand. Hvordan det ved jeg ikke, hvordan det kan spørge, hvordan de kan spise 37.000 kalorier og ikke tage på i vægt. Det ved jeg ikke, hvordan de gør. Men det kan også godt være, at de, når de har lavet de spisekonkurrencer, så simpelthen de går ud og kaster op bagefter. De får, drikker noget vand og et eller andet, og så kaster op nogle fingre i halsen. Kaster det op, tror jeg nu ikke, han gør. Jeg skal lige hælde det i der. Nej, det er dem, der hedder bulimi. Det er mennesker, som overspiser meget voldsomt. Men de går så ud og kaster det op bagefter. Men de ødelægger også deres spiserør. Når det der mavesyre og sådan noget. Hvis du kaster op der nærmest hver dag eller anden dag, det er jo ikke godt for ens spiserør, at det der mavesyre kommer op. Yes. Sådan en låg er faktisk rimelig skarpt. Yes, men det skal sådan set, der... Det er besværligt med det der metal, så skal man jo skylle dåsen og sådan. Så skal man jo skylle, så man lige får sat det ned over nu. Så skal den konservesdåse ned i genbrugs. Så skal jeg jo lige stå vasken af nærmest nu. Må lige gøre det bagefter, må lige få noget salt i. Det der mærkeligt, det der tror jeg, der er så lavet på sådan noget flydende ostevand. Der er ikke rigtig måde med nogle rigtige ost at gøre det her. Når det bliver varmet op, det bliver sådan noget helt grynet noget. Sådan noget ost her, det skal man altså ikke købe. Det er ikke særlig godt, smager heller ikke særlig godt. Det er sådan noget soft, det er lavet på sådan noget ostevand, sådan noget smøreostagtigt, det er ikke rigtig ost. Og så med mere plastik på. Yes, lad os putte det ned. Så det køber jeg altså ikke igen det her, nogensinde. Jeg skal bare almindelig skiveost. Og gerne Arlas eller den mærke bare. Nu smider jeg det ud her. Nu skal jeg lige have skåret den der pølseskiver der. Det går fint nok, hvis jeg bare spiser det, men det er fint nok, hvis jeg laver en leverpostej mad i aften. Det må jeg også gerne gøre. Der er lidt kød. Der er næsten ikke noget kød, det der. Der er lidt roligt her, men lad os lige skære det ud.
så ikke spist noget af dagen. Det var sgu godt nok. Jeg spiste jo meget mere, end jeg plejer i går. Og i forgårs fik jeg vist også varm mad på. Ja, så skal vi have noget peber og organo i. Ja, men det er også bare varm mad i morgen. Også ris med, med fiskefilet. Købte jo 1,5 kilo fiskefilet, så det der min fryser skal jeg også spise jo. Så skal vi bare rundt ud og sutte på den her. Skal lige røre lidt rundt. Røre et låg på. Jeg bliver nødt til at holde fast i gryden, når jeg gør det. Bare lige sådan vende det lidt rundt. Yes, så vil jeg lige tørre det her. Jeg gider ikke at stå og vaske min konservesdåse. Jeg kan ikke have det her stående derude, når der er madrest, der står og brænder. Så den der kylder jeg altså bare ud. Jeg gider ikke at stå og vaske min konservesdåse endnu. Mit liv er altså åndssvagt nok i forvejen. Jeg skal ikke stå og vaske gamle konservesdåser. Men det skal man jo, så skal ikke ned med genbrug med det samme. Ja. Eller ikke genbrug, når jeg skal ned til. Jamen jeg tror, det er genbrug. Det der recycling. Hvis det ikke skal dernede med det samme, så skal jeg jo, jeg kan ikke have det stående derude, men man står det og rønner og kommer mug på sig. Jeg skal bare lige have et højt separater. Det tager ikke lang tid at varme op. Sådan der. Så vil jeg så set gå i seng bagefter. Jeg kan også lave sætte saftevand over. Det der sofa-saft, jeg godt kunne lide, der kommer en ny en. Sådan en jordbærsmag. Det er lige meget, det er bare for at ekstra drikke vand. Men det er så stort set min dag i dag. Spiser og så. Så sænger sig Netflix og nyheder. Jeg har jo lavet den der Ukraine video dag 104. Så skal jeg gøre det sådan. Det var det hele.